Masser af zombier og andre skræmmende væsener. Et af trækpladserne i dette års Halloween-sæson i Tivoli er zombiedans. Her er vi til generalprøve på den skræmmende forestilling, som er en blanding af mange forskellige dansearter. Det er skuespil, og det er parkour, og det er hiphop, og det er popping. En blanding af det hele. Forestillingen er inspireret af gyserserien The Walking Dead og Michael Jacksons musikvideo til Thriller, og folkene bag har trænet intensivt op til premieren. Jeg har trænet fuldtid de sidste uger her, og især i den her uge har det virkelig været fra tidlig morgen til sen aften, og både i sol og regn. I går der stod vi i regn hver hele dagen og trænede. Men selvom der er fuld gang i den indenfor, er billetkøen stadig tom. For det er først den 10. oktober, at Tivoli åbner dørene op for Halloween-sæsonen 2014. Og i år er der nye grunde til at glæde sig. Alle ved jo godt, at vi har græskar, og alle ved godt, at vi har masser af hekse og andre ting gående herinde. Og det fortsætter vi med, men så skal vi altid have noget nyt. For første gang indtager to klærvoyante forlystelsesparken med deres spåkugler, og det hjemsøgte spøgelseshus Hotel Scary er i år blevet endnu mere uhyggeligt. Den gamle forlystelseshave har hvert år omkring 300.000 Halloween-gæster, som prøver forlystelserne, lader sig skræmme af de udklædte og nyder de flotte græskardekorationer med knap 20.000 græskar. Og i Tivoli har de skruet helt op for forventningerne. Man kan forvente rigtig, rigtig mange ting til årets Halloween i Tivoli. Det er jo sådan i år, der vil udvide med en ekstra uge. Det har vi aldrig prøvet før. Tilbage ved danseshowet er zombierne ved at være færdige med dagens generalprøve. Showet vises kun i Tivoli, og danserne håber på mange skræmte tilskuere. Det er jo klart, at første prioriteten vil være, ligesom, at vi skal skræmme folk. Ikke? Og så dernæst så kommer jo, at det skal jo være underholdning i første klasse. Så vi håber, at der er så mange som overhovedet muligt, der kommer og ser showet. Og et er sikkert. Zombiedanserne er klar. Når omgivelserne er der, og når makeupen er lagt, så kunne det ikke rigtig blive bedre. Tivolis Halloween-sæson varer i år fra 10. oktober til 2. november.